Hej og rigtig hjertelig velkommen til afsnit nummer 4 af Arnes Liv. Der var en, der kørte galt der. Det er ikke godt. I hvert fald, så i det her afsnit, så skal vi rigtig gerne se, om vi kan komme ud og få nogle legekammerater til Anton, så han har nogen at lege med. Det kunne godt ligne sådan lidt Downtown Abbey, det der. Kunne det ikke det? Skjult budskab. Men som sagt, så er Anton, han er i skole lige nu. Og når han kommer tilbage, så synes jeg, vi skal se at komme ud i en park, eller sådan et eller andet sted, hvor han kan lege. Hvad vil du? Du skal ikke gøde busken. Arne, come on. Du kan give nu dig mad igen. Så kan du passe haven. Ja, det var det, ser det ud som om. Bum bum. Og så vil han hvad? Ind og vaske hænder, eller hvad? Ja, det vil han. Godt, Arne, du vasker hænder, efter du har... Kan du så ikke lige friske dig selv op, eller sådan et eller andet? Yeah, tænker han. Jeg er smuk. Blinker lidt til sig selv og sådan. Det er sædvanligt. Skal vi have noget? Nej, det skal vi ikke. Det er der ikke behov for. Ikke behov for frokost. Ja. Så blev han helt tilfreds med sig selv der. Vi mangler bare lidt Anton kommer hjem. Hun kan spille lidt imens. Der findes ikke noget bedre end at starte weekenden med at få en topkarakter. Anton kan roligt være stolt af sig selv. Sådan. Jeg synes, de skal tage ud i en park sammen. Se om vi kan finde nogle like hammies. Jeg ved ikke, jeg synes ikke helt, vi skal tage den der park, fordi... jeg synes, vi skal tage... et andet sted hen, måske. Eller hvad? Vi skal nok heller ikke for langt væk hjemmefra, måske. Vi kan godt tage den park. Og vi skal have Anton med os. Yay! Så er vi ude, hvor vi kan lege. Og lad os få Anton til at lege lidt her. Lege. Og så kan vi få Daddy-O til at lege rummonster lige om lidt. Det var da træls. Hold op. Nej. Lege som rummonster. Der er en der. Hvad hedder han? Lukas. Lad os sige goddag til Lukas. Kan man invitere til at lege? Eller sådan? Ja, det kan man. Vi vil gerne invitere Lukas til at lege. Det er godt, Arne. Du. Det er godt, Arne. Oh.
snakke om skole. Citere tegnefilmsfigurer. Sådan. Og lege fantasileg. Pral med karakterer, det synes jeg godt. Og vi har et barn ude i det fjerne. Arne, hvorfor står du og snakker med planterne? Kan du ikke spille lidt med ham? Deltage i spillet sammen. Måske lidt forkert. Deltage i spillet, sådan. Hold op, han er lidt emo, hva'? Hvor vil barnet nu af? Vi skal lege med barnet. Vi har et barn der igen. Hvorfor kommer han ikke herhen? Kanadi voksne. Snakker med yndlingsdyr. Til en vidighed om bussemænd. Otte i social færdighed. Hold da op. Han er kommet højt op. Hvorfor er du med i vores leg? Du er jo teenager, er du ikke? Jo, du er så. Alexander Spøg, hvorfor i verden ser du så ud, som om der er en, der bor på gaden? Alexander, bor du på gaden? Det gør nok. Alexander dog. De er bare bekendte stadigvæk. Hvorfor driller de hinanden? Anton! Lad os lige sige undskyld, du. Sådan der. Skal der ikke blive uvenner med en, jeg prøver på at få dig til at blive venner med, bare fordi jeg kigger væk i 2 sekunder? Hvorfor kommer han ikke herover, ham der? Hallo, kan du ikke gå væk? Han er vundet 9, jamen dog. Så, hvad er du rummonster? Hahaha, det ser sjovt ud. Niveau 2, jamen dog. Med dig, Arne. Du snakker med Alexander, det er så i orden. Det gør du ikke, du spiller egentlig bare. Skal du tisse? Så er i orden. Husk at vaske hænder. Det er faktisk et sødt lille toilet et eller andet sted. Kan vi ikke lege? Um.
Uha, der har vi en mere. Der bliver simpelthen holdt klubmøde, kan jeg se. Nu tager Elsa til leg. Elsa? Virkelig hedder hun det? Fordi hun har den samme, garanteret fordi hun har den samme hestehale som Elsa. Hej Elsa! Var det fint? Nej. Så leger de sammen. Det er lidt sødt et eller andet sted. Og Arne, du hygger dig med en telefon. De her planter, de er ved at dø. Det er som om, Arne bliver lige nødt til at gå ind og redde planterne. Leg med Elsa. Lærer vi hende overhovedet at kende på den måde, altså. Ja, en lille smule. Bekendt i hvert fald. Har du ordnet haven? Ja, det har du vist. Jeg skal gerne begynde at lege igen, som havmonster. Giv knus. Rumpronade. Leg rumforsker. Åh, det ser så sjovt ud. Jeg vil gerne se ham gøre det igen. Ser så godt ud. Åh, ja. Jeg tror lidt, Arne han er sådan lidt, nu skal vi altså hjem, min søn. Det er ved at være sent. Det er sent. Klokken er 10:30. Vi har haft det sjovt her i parken her til aften, men nu skal vi altså også hjem. Vi skal have noget mad. Så lad os se i morgen. Jeg tænker lidt, sådan lørdag, der kunne man godt lave noget. Han er inde og sove. Okay. Skal du ikke have noget med? Du. Han er også sulten. Det er nok bedre, at han sover først. Det er så sent. Spiser han nu den frugtkage igen? Åh, der er et eller andet med den frugtkage der. Køb et kortbord, okay? Sådan der. Så får vi sovet lidt. Du vil også snart vågne, er du ikke? Så kan du få noget mad.
Åh, han er så nuttet i sin sovedragt. Lille dinosaur sovedragt. Passer det så ikke meget godt med, at du tager bad? Sådan, så du er klar til dagens stunt. Ej, når du stopper, så skal du have noget mere mad. Open. Det er som om den der frugtkage ikke rigtig hjælp. Så kan du lige gå ind og lege lidt igen. Hatta. Hej Anton, vi vil gerne have dig med i medlemmerne af Havenitsen. Hvad siger du? Og ved Anton det? Nej, det tror jeg ikke, han vil. Jeg tror, han skal ikke være medlem af en klub som barn. Det synes jeg ikke. Du skal ikke have appelsinjuice. Gå på WC. Og så kan din daddy-o lige sende en sms til Viola og spørge om det er i orden, at de kommer forbi. Og så kan hun svare, eventuelt. Kan du lige løfte humør? Og så kan I snakke her sammen. Kunne vi ikke lige tage og købe et lille kamera? Jeg synes lidt, de skal have et billede sammen. Er det ikke herinde? Jo, vi skal have det dyre kamera. Er det det? Nej, det er det der. Super. Bum. Så kan vi lige give Arne det. Og så kan han sige, tag foto med. Nå. Tag foto med. Hvorfor kan han ikke tage med sin egen søn? Det var da underligt noget. Nå. Så kan han tage foto af i hvert fald. Det vil tage et foto af Anton. Åh, så fin han er. Jeg synes, det skal være et mellemstort billede. Skal lige sådan der. Nej. Oh. Sådan der. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. Så kan vi lige kigge på dem. Har vi en tom væg et sted? Vi har en tom væg lige herovre. Familievæggen! Bliver det til. Så lad os lige se på de her billeder. Se, der kom en nisse med. Der kom finger ind foran. Flot, Arne. Det skal vi ikke bruge. Jeg tror, vi har det, vi skal bruge lige der. Så kan vi tilføje ramme. Tilføje ramme. Sådan der. Sådan der. Så har vi et billede af Anton. Kan han tage et billede af sig selv? Tag foto af, tag foto med, tag foto. Har ikke lige Anne i nærheden. Vi kan invitere Anne forbi. Vi tager hende ud her. Anne, vi skal da også have et billede af mor. Ikke. Nå, hun går bare ind. Goddag, goddag. Ja.
Og Anne, hun begynder at se træt ud, var. Tag foto med. Anne, hvorfor kan vi kun tage foto med voksne og teenager? Tag foto af. Nej. Pando. Snurs, wallababso. Kan Anton tage billeder? Samso, kableep. Ja, han kan ikke tage med. Okay. Godt nok. Det er Arne, vi skal fat i. Tag foto af. Anne. Altså, hold nu op. I behøver jo ikke hade hinanden. Hold da op, Anne. Ej, jeg tror bare, vi tager et lille billede. Det må jeg alligevel sige, Anne. Da skuffet. Skuffet over din opførsel af billedet her. Sådan der. En, og så to, og så tre, og så... Bum. Ej, det må jeg sige. Det er lidt skuffet. Nå, lad os se. Hallo? Ej, nu går det helt amok her. Den der skal vi ikke have. Væk med den. Den der skal vi heller ikke have. Den der skal vi heller ikke have. Lad os lige kigge på dem her. Det der, det er ikke så godt. Så tager vi det der. Tilføj ramme. Så har vi et lille billede af noget. Jeg har ingen idé om, hvorfor jeg lige pludselig har et billede til at sidde dernede. Jeg prøver lige at gøre noget andet. Sådan der. Hjælp det. Det tror jeg. Jeg tror det. Lad os tage kameraet. Okay. Min inventarliste er alt muligt herunder lidt. Men det er fint nok, Anton, han skal have lov til at snakke med sin mor lidt. Ja, hun elsker ham stadig. Er det ikke noget med, han kan tage... Kan han ikke tage en selfie eller sådan et eller andet? Tag foto med. Nå, okay. Han kan kun tage foto med børn. Åh, oh, det ser ikke ud, som om Anna har det så godt. Kan han ikke bare snakke lige så stille med Anne, altså? Snak begejstret om den der frugtkage endnu en gang. De er stadigvæk, det er akavet. Det er ret akavet endda. De er slået op, og sådan, så... Altså... I hvert fald så vil jeg rigtig gerne slutte det her afsnit af her, fordi mit ur det ringer lige om lidt. Husk at passe på jer selv og have en rigtig god morgen, middag eller aften. Vi ses i næste afsnit af Arnes eventyr, eller Arnes liv, sammen med lille Anton. Lad os se, hvad der sker. Hej hej.